Fucking, jeg er rigtig sulten, man. Er der ikke en af jer, der har en kron bare, man? Lad os lige Nej, købe man. super, Jeg Jeg har sagt til dig, at han ikke har flere penge, men kan du ikke fatte det? Hvad sker der lige pludselig? Der er ingen, der har penge. Jeg ved det ikke. Gutter, Hvad? tjek hvem der kommer bagved. Det er Pergalas. Fuck! Gem jer. Han skal ikke sætte, jeg gider ikke snakke med ham det igen. Fuck! Pergalas, man! Jeg svær lang til siden. Hvad sker der? Nå, hør. Har du ikke nogen penge til mig? Nej, man. Hvad er det i posen, mand? Kom nu. Hvad? Hvad er det i posen? Hvad? Jeg har flasker, jeg skal aldrig være for min far, man. Giv mig en bil. Bare giv mig. Nej, man. Kom nu, mand. Der er vi ikke venner måske? Nej, vi er. Jo, vi er venner. What, er vi ikke venner? Fuck, det sidste i fuck, at der var nogen, der slog dig. Nej, man. Jo, bare gør du det. Vi snakker så. Tjek min lommer og min pung, der er ingen penge i pung. Og min lommer er tom, som om det er en punkteret lung. Og min lunger er ligeglade med luften nogle dag. Hvad fanden skal man gøre, når kommunen nægter at betale? Hvem skal jeg tale med? Jeg har ikke Dre's nummer. Mennesker fra selskaber kigger underligt på mig. De siger vi ikke har det der skal til for at vinde, men jeg mener vi har det der skal til for at vinde. Lige fra blokken 2660 Brøndby Strand. Vi ligesom et savn helt vejen til København. Og de visker vores navn som om vi var stjerner. Med vores hjerner på penge og med penge på vores hjerner. Men sandheden er at der ikke er nogen penge i branchen. Og spørgsmålet er, gider vi satse vores fremtid? Lad os bare vise mennesker hvad vi duer til. Spil dummer, vi viser hvad vi bruger elefant. Jeg mangler penge, jeg mangler penge. Jeg vil have flere, jeg vil have flere. Jeg mangler penge, jeg mangler penge. Jeg vil have mere, jeg vil have mere. Jeg mangler penge, jeg mangler penge. Jeg vil have flere, jeg vil have flere. Jeg mangler penge, jeg mangler penge. Jeg vil have mere, jeg vil have mere. Giv mig penge. Mangler penge som sædvanligt. Min konto er færdig. Det hele er noget lort, hvis jeg skal være helt ærlig. Brug penge på tøj, sko og Bacardi. Du ved skid på det hele og tag til en party. Min penge er allerede brugt i den første uge, så jeg bliver nødt til at vente på min fucking SU. Jeg er træt af folk går rundt og siger hvad lidt er gået for lidt, så jeg bliver nødt til at vise at jeg slår stabil. Slap af Valit, jeg har det samme problem som dig. Og resten af Danmark har nok samme problem som mig. For jeg startede som en fattig lus i den her branche, men nu jeg er i huset, misbruger aldrig en chance for en original P4L. Og som du ved på vej til penge, piger og luksushotel. Men jeg mangler lidt kontanter, lidt styr på økonomien. Giv mig en pose penge og se mig styre industrien. Jeg mangler penge, jeg mangler penge. Jeg vil have flere, jeg vil have flere. Jeg mangler penge, jeg mangler penge. Jeg vil have mere, jeg vil have mere. Jeg mangler penge, jeg mangler penge. Jeg vil have flere, jeg vil have flere. Jeg mangler penge, jeg mangler penge. Jeg vil have mere, jeg vil have mere. Giv mig penge. Vi drømmer drømmen om at være stjerner. Lever drømmen ud i vores hjerner. Trigger på det vi har, glad for det vi kan få. Så længe vi holder sammen skal det nok gå. Vi drømmer drømmen som alle andre. Sjovt at tænke på hvad musikken kan forandre. Vi holder stilen i topklasse og venter. Der kommer nemlig en dag med penge og piger. Mennesker der siger, fans der skriger. Hvornår får vi at se igen? Vi kommer, når vi har penge. Vi kommer, når vi har penge. Jeg mangler penge, jeg mangler penge. Jeg vil have flere, jeg vil have flere. Jeg mangler penge, jeg mangler penge. Jeg vil have mere, jeg vil have mere. Jeg mangler penge, jeg mangler penge. Jeg vil have flere, jeg vil have flere. Jeg mangler penge, jeg mangler penge. Jeg vil have mere, jeg vil have mere. P4L. Penge for lyden. Forstår I? Vi skal prøve at stoppe os, de kan ikke. Sig hvad, vi kommer igen og igen og igen og igen og bliver ved og bliver ved og bliver ved. Hvad siger? Valit.